Den fucking bytter, når den lander. Altså, hvem helvede gør det, efter de har sprunget 3 gange? Altså. Perfekt. Perfekt. Flot. Kom on. Ja. Det var godt. Godt set, Malou. Nu har han blevet søgt på vandet igen, eller? Så var han så kørt en runde mindre. Fortsæt! Ja, rigtig! Hvordan ved den egentlig, at den skal changere? Ja, den er klog. Nemlig. Men den har jo altid haft ret god balance.